Dialog. Det tror jeg ikke. Det betyder, at man kan tale, eller prøve i hvert fald at tale om tingene, i stedet for bare at komme op på toppet hele tiden. Dialog, det er sådan noget, jeg ikke, altså demokrati og dialog, det er sådan noget, jeg ikke tænker over. En dialog, det er, hvor du kan tale sammen, uden at man behøver at være i angrebsform. Altså, at du kan tale venskabeligt sammen og stadig have forskellige meninger. Det betyder, at man kan snakke om tingene, snakke sig til en beslutning. Ja. Sådan så alle kan få lov til at sige deres argument mod deres holdning. Hvis jeg får det at vide, hvad det er, så forstår jeg det godt, men det er ikke sådan noget, jeg husker hele tiden. Vi har haft meget dialog, hvor vi har talt sammen, og når vi har siddet på sovesalen og bare hyggesnakket, så har det jo været dialog, vi har talt. Og det kan godt være, at vi har forskellige meninger om det, men vi er stadig kunne enes. Det betyder at have en samtale med hinanden, og sådan kunne føre normale samtaler, ikke at skænde sig. Sådan. At man snakker stille og roligt til hinanden, og snakker sammen. Det er bare sådan, ligesom jeg kommer hen og snakker med Morgan. Hej. Hey, hvad så? Altså det er en samtale. Dialog. Det er det, som vi har lige nu. En meget sådan stille samtale, hvor man godt kan være enige, men også være uenige, uden at komme op og toppes. Jeg ved ikke, hvad det er. Dialog for mig er noget, at man kan tale, og så er der en, der lytter. Og man fører en samtale sammen, også selvom man nok ikke har den samme mening om ting. Det betyder sådan, når der er to, der snakker. Sådan sammen. Med dialog, der har jeg haft en dialog med dem, jeg sov sammen med. Om her klokken 23, tror jeg, eller hvad. Så havde vi en dialog. En lidt mærkelig dialog. Men det var en badning. Når vi har været til kampmøde. Ja, fordi der snakker vi jo om tingene. Sådan så, at vi kommer frem til en god beslutning. Og hytteturen. Derude i spisestuen, hvor vi snakkede om det der. I sådan nogle grupper af 2. Så sidder man og snakker, og så kommer der nogen ind i midten. Og så skulle lave en dialog eller noget demokrati.